Okay. Nej, vi vil gerne forklare some og any og sammensætninger for disse to ord, som kan for eksempel være somebody, someone for some, og for any, det kunne være anything og anyone. Ja, og inden for det emne her, der er der to hovedregler, som ligesom er basic-reglerne, som er rigtig vigtige at huske. Den ene er, at ordet some, det bruges i fremsættende sætninger, for eksempel something must be done. Ja, og any former bruges i spørgende sætninger, som for eksempel kunne være oh my god, jeg ødelagde det. Okay, vi tager det lige. Jamen, bare fortsæt, så klipper vi det bare. Og den anden form, det er any form, som bruges i spørgende sætninger, som for eksempel kunne være Can I do anything? Hvorfor gør jeg det ikke? Altså, du har altid skrevet det. Nej, undskyld, jeg kan godt nu. Prøv at en spørgende sætning. Det er jo kun kommentarer. Can anything be done? Is there anyone there? Is there anyone there? Okay, ja, okay. Den anden form er any form, som bruges i spørgende sætninger, og det kan for eksempel være, is there anyone there? Og ops. Man kan godt bruge some i spørgende sætninger, men så skal det være, fordi man forventer et ja. For eksempel, would you like some soup? Så forventer man, at personen siger ja. Ja. Og så er det også i nægtende sætninger, som kunne være, I didn't do anything. Og så er det betingede if-sætninger, som kunne for eksempel være, if anything were to happen, I will look after you. Ja, og det er sådan hovedreglerne. Og så er der selvfølgelig mange andre regler. Der er en masse undtagelser. Ja, undtagelser og ting. Eller klare